Hvis du kan se en rigtig god idé i Spinklo-konceptet, og lige nu ikke rigtig ved om eller eventuelt hvornår du kunne forestille dig at arbejde professionelt med det simpelthen, og tegne op til en licens på det, der hedder Synchronize, så er den allerbedste option for dig lige nu og give dig et rigtig godt valg senere hen. Og det gør du allerbedst ved at gå ind på synchronize.com, eventuelt via det link, som ligger nedenunder videoen her, eller et link, du har fået af en anden kontaktperson. Kommer du ind via synchronize.com og endnu ikke har en brugerprofil herinde, så kan du gå over i det her lille link, I have an invitation and I want to register. Så klikker du bare en gang på det, og så kommer du så ind i et billede, hvor du kan få lov at registrere dig på Synchronize. Det, der er fordelen ved den her approach, det er simpelthen, at du får både en konto her på Synchronize på et helt basalt gratis niveau, som du senere kan opgradere til en licenskonto, og samtidig så får du også en Spinklo-konto, og det vil sige, at du kan begynde at invitere venner ind på i dit netværk på Spinklo. Er du gået ind via på den måde, som jeg beskriver her, så vil der være et felt hernede, hvor der skal bruges et sponsornavn, sponsor username, og det skal du have fat i via den, der har sendt dig ind til den her side. Hvis det er sådan, at du går ind via linket nedenfor, eller et link fra den, der gerne vil give dig muligheden, så vil du typisk se et link, som det du ser nedenunder videoen her. Så vil der allerede være forudfyldt et brugernavn hernede, så det skal du ikke engang tænke på længere. Men så er det simpelthen fra start til slut, først og fremmest finde ud af, om det skal være privat eller firma. Du kan ændre det senere hen, eller få det ændret senere hen, hvis det er relevant. Titel er så de typiske Mr., Mrs. eller Miss. Fornavn, efternavn. Social ID, der skal du bare indtaste dit fødselsdato. Og det skal du så lige vælge herover igen. Adressen, postnummeren, din by, e-mailadresse, hvilket land du kommer fra. Mobiltelefon behøver du ikke at udfylde. Det kan du gøre senere. Så vælg et brugernavn, vælg selv din adgangskode, og det taster du ind igen. Og så selvfølgelig lige til sidst, I accept and agree til politik og procedurer. Og det her handler det jo rigtig meget om, hvordan du går ud og promoverer Spinklo og Synchronize potentialet. Og så er det ellers Register Me. Næste side vil så være en simpel side med mulighed for at opgradere. Og når du når dertil, så er det bare at hoppe ud igen. Så har du, hvad du skal bruge. Du er nu registreret på Synchronize på et helt basalt gratis niveau. Og så har du samtidig fået en Spinklo-konto. Så det næste du gør fra den næste side, når du har trykket registrer mig, og det hele i øvrigt er accepteret. Der hvor det kan gå galt, det er hvis du for eksempel har valgt et brugernavn, som allerede er taget i forvejen. Så vil det du lige skulle prøve igen. Så går du efterfølgende på spinklo.com, og her går du over i højre side, log in, bruger nu dit brugernavn og password, som du lige har lavet over på den anden platform. Log in. Der er det så rigtig godt lige at gå op på dit navn heroppe i højre hjørne, gå ind i backoffice, og nu har du så et brugernavn på Spinklo, som du kan begynde at invitere folk til. Så der kopierer du simpelthen, ligesom den anden video viser, kopierer du brugerlinket her, kopierer linkadresse ved at trykke med den anden musetast, og det link sender du så ud til venner og familie og hvem du kunne tænke dig at invitere ind på Spinklo. Så nemt er det, og nu har du rent faktisk muligheden for på et tidspunkt at opgradere til en licenspakke.